Kom også nogle spark på. Bare kør på låret. Bare kør på låret. Ja, det er godt, Jimmy. Husk at få skulderen frem, Jimmy. Frem med højre skulder, når du slår. Lækkert, lækkert. Sådan, du fortsætter bare hjem. Du fortsætter bare hjem. Godt det der. Godt det der. Okay, hvor er det der, mand? Så lad os få gang i. Godt det der, Jimmy. Super lækkert det der. Kom der nu! Vi har en hul dine hænder. Ja, jeg ved det godt. Vi ryger bare ind direkte nu her, drenge. I er klar? I er klar? Okay. Ja, sådan. I er klar? Fedt, fedt. Ja, det er godt det her. Og et spark, Jimmy. Kom med nogle spark. Bang på. Sådan der. Lige skal.